ryster du stadig dem, du har taget en? Ja, nu ryster lige igen jo. Så er de klar til næste gang. Så stik mig den dernede. De er så lige sammen, jeg kan ikke skrive det hernede i det ark. Det kan jeg kun op på min plads. Hold nummer 3. Hold nummer 3. Gør vi lige sådan der. Hold nummer 3, det er... Favoritterne. Favoritterne. Ja, favoritterne er. Det er en af de hårde, dem der ikke har noget ret meget pause imellem sammen. Sådan noget pis. Du kan bedst lige en pause. Ja. Så skal vi have et nyt nummer. Og nummer 2. Hvad er det bedste at blive? Pausemæssigt? Ikke 2 og 3. Ikke 2 og 3? Nej. Ja, det er så ikke også det her. Det er blevet nogle af dem, der ikke har Ej, noget pis! Nej, det er da heldigt, det var dem, der var bedst for. Det er godt. Fuck. Ja. Hold nummer 4. Ja, der er en billede, Henrik. Yes, sådan. Så vil det sige, så skal vi lige tjekke den sidste passer. Det vil sige, åbningskampen kommer til at stå imellem Bimle og Toft imod slagterne. Yes! Sådan Ja, så er der ikke det gik noget helt reelt til. Det kan hele lige det. erkende. Så gør jeg lige over taster med. Ja. Og lægger det hele op.